Halløj, og velkommen til den her video, hvor vi i dag spiller noget squat, også sammen med Sagi og Fondak, og så spiller vi noget duo med Sagi efterfølgende. Og det var ikke lige min bedste dag angående Fortnite det her. Jeg havde lidt svært ved at holde mig i live. Det er lidt uheldigt. Jeg havde det med at dø sådan, ja, ret ofte. På grund af at holde mig i live i et game, vi vandt. Altså havde jeg lidt svært. Så ja, jamen, sådan en dag har man jo bare en gang imellem. Men det bliver nogle sjove clips alligevel, som I kan få lov til at se. Udover det, hvis I har lyst til at støtte mig, så kan I gøre det herinde i itemshoppen ved at trykke support creator, og så skrive kønne og trykke accept, og så hjælper I mig. Yes. Let's get to the video. Har du set fly? Fly for også morgen. Ja, fly for fem. Yeah. Det er dejligt, nu er jeg glad igen. Og en spændende klip, man ikke. Noget nyt at whine over for dig, altså. Nå, ja, ja, jeg er god til at whine. Det er ja, du også. Det er det. Det, og det er jeg. Så lige herude for mig. Se ned i øst. Han er hvid. Nok. What? Nope. Hvordan skader han mig så meget? Se nu whine jeg igen. Yes. Der er en nede under, der han er hvid. En default ram 42 for hvid. Han er endelig. Thank you. NP. Men det er jo, men stormen kommer. Jamen, vi er jo hurtige på den her Fondak. Nu må du stoppe med den storm der, dine bekymringer. Jeg forstår ikke jeres taktik. Men hvis det er lige meget. Fondak, hvor meget har du vundet i dag? Ja, det var ikke meget. Ja, nå. Der er to gratis kalder til at få noget selvtillid. Fint. Hello. No. Satan. Vi er døde. Hej. Ja, jeg har heller ikke så mange kælder. Så whiner du også over det nu, altså. Hej, ja. Det var med vilje, mate. Er der en kontrol ting, der gør noget ved det, eller har du bare tænkt, der var så kød? Der er en løb mig også. Ja, nej, en løb. Det har jeg sikkert ikke. Okay. Jeg blev snipet efter, okay. Yeet. Jeg ramte 100 her. Okay, nok. Det er bra. Ja, det er lidt. En ramte 100 herude. Skal jeg lige få det godt humør. Skal lige tear dig lidt op. Tamponger. Mm-hmm. Tamponger. Skal du have en tampon, eller hvad? Jeg gad faktisk godt at prøve noget næste gang, jeg snottede. Nej. Nej, for nej. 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 Hvorfor ved jeg, hvad jeg skal sige? Nej, fordi vi skal, ikke proppe tamponer op i næsen. To af dem. Og så se, hvad der sker. Og så spille med facecam. For den kiste ovenpå, vi kunne ikke have taget for den. Jeg har et våben til en af jer, der. Der er en kiste her, den tager jeg. SMG, yeah. Der er en, der kommer op her, kunde. Er du sød og hjælp mig? Han død. Tak. NP. Nice, boy. Okay. Der er en mere. Jeg har ikke nogen match. Det er mig. Du har det er Fonda. Var det ikke Fonda, du var bange for? Der er stadig en til jer, der ikke det? Han død ind til ham der. Okay. Gjorde det? Ja. Teammateen, han bygger sig op på Targo. Jeg splitter for ham. Han har masser af kønne. Han one pumper kønne. Kom ja. Igen kønne. Vi kommer til at være twinsies. Du og jeg er kønne. Ej, det er faktisk ikke helt. Men der får jeg lige en del af Sakis gave. Som outfit. Det er... Selv tak, kønne. Ja, tak. Det er den forkerte del af min gave, dog. Det er faktisk den bedste del af det, hvis det... Nej. Bedste del af det pæne skin. Mega pæne skin. Nåååå, den der... Moth, som du også synes, der var lidt sej at overveje at købe af en eller anden grund. Gjorde jeg? Ja. Det gjorde du. Ja, jeg kan huske. What the fuck? Han er meget god. Han er god. Jeg har ikke fundet rundt i dit kaos, jeg kan. Jeg har ikke rigtig lavet noget. Det er dem, der har bygget. Kom på han. Nå. Mr. Fox. What does the fox say? No.
Hurricane Run for mig. Yes. Jeg har selv ikke så meget liv, kan man sige. Åh oh, nej! Han blev oh, nok... Åh nej, red mig, Drigo! Jeg skal nok redde dig, jeg er Valentin, jeg er frivillig! Jeg redder dig, jeg redder dig nu, bare rolig, jeg skal nok redde dig, det er... Ej, kyl. Ej, fuck dog! Nej, jeg er blevet ude her, Kønne. Du er en kamp lige nu. Jeg er ikke flere. Kønne. Jeg prøver at få min challenge, jeg prøver at redde jer sammen. Nå ja, nå ja. Wow, fed måde at sætte det i rækkefølge på, fedt. Godt, jeg er klar med den. I orden. Det her bål, er det ikke større end andre bål? Eller er det bare mig? Der er et bål herhen. Ja, det her bål, er det ikke større end alle andre? Større end alle andre? Hvad fanden snakker du om? Det her bål, det ser bare stort ud. Du er et stort bål. Det er også. Jeg har røget i dag, kunne du? Du får se, så er det ikke større end de andre. Hold da kæft, det er kæmpe bål! Åh oh, nej, jeg er i begge to råder. Det er fra det, jeg er gigantisk. Hvor er det igen? Lige i midten her. Åh oh, ja. Hold da. Vi er alle sammen råder, jubi. Yay! What Helles love rygning. Us. Hvor er henne? Lige på mig. Han er nok. Kæmpe liv. Der er en mere, fuck. Han kan ikke finde mig. Nu. Lige op. Kan du komme med, Saki? Ja. Riften er nede tæt på vandet. Jeg kan ikke finde den der shotgun, whatever. Jeg skal ikke have en shotgun i dag, sådan er det bare. No shotgun challenge. Jeg har en rift mere. For... Sådan er vi rifter igen. Laf. Det kunne ellers have været vores egen skarstave. Oh. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede der. God desk. Skal vi lande på dem? Lande på dem, der er i. Nej, der er to. Vi lander. Jeg er landet. Okay. Jeg skal have en shotgun nemlig. Han rifter op på os. Bærs. Ram 46 skør. Ja. Ram 30 skør. En mere der kommer op nedefra. Ja. Oh, joi. Nice. Savage Panda, kom igen min ven. Der er en shotgun, Saki. Fik I noget ærter, du kan bevæge med? Jeg har et rift. Rifted. Og der er en guldskær, hvis der er noget. Skal vi så samles til en rift, og så komme ind i zonen? Ja, vi gør det. Åh, da kæft, hvor mange rift skal vi bruge det game her? Skal vi ud og flyve igen? Ja, nu må du have en guldskar. Der er den. Der ligger en sløb lige her. Den har jeg ikke set. Der er det. Ja, den tager jeg for nok. Kom med ud af. Har du nok? Der rifter vi her. Hold lige hernede, men lad os bare ikke købe. Der er airdrop herhen. One airdrop to another. Gonna find ya. I'm gonna get ya. Okay. Jeg ved, du har en slurp. Okay, han står bare stille. Han ser irriterende om det. Prøv lige at snakke. Er der noget healing der? Han har PG on. Rift mere! Han har snappet 100 ham med ballonen der. Jeg har to minis der. Nice, mate. Han er nurkt. Lad os bare komme ind i cirklen. Er det rift nummer 5 i det her game her? Det er i hvert fald mange rifts. Mm-hmm. En rift til. Woo! Jeg er en idiot. Kaster du en stink på dig selv? Hvorfor fik jeg ikke samlet dem der? What? Ej, tjene. Har man siddet vest og ramt 100? Man sniper. Er han nok? Ja, ham der. Super. Den anden står lige dernede. Det er et absolutely HS'd. Lige folk skal noget andet op i. Hvordan? Fanden. Nice. Hey. And now Fun Dog is happy pep along. Nice. The roof. Because you're happy. Pachi. Oh. Hvad lavede du nu? Jeg kom til at slå til min mikrofon. Ej, hvor er du fjollet. Ja, det er fordi, jeg sidder og spiller med vand der nogle gange, ikke? Fordi jeg hejler med mine fingre, de er voldkolde hele tiden. Så skulle jeg lige have dem af, så jeg skulle hive dem af, kom til at hamre hånden op i mikrofonen. Ja. Du spiller med vand der? Mhm. Nogle gange. Jeg hejler med, det er fordi,
at jeg er for tynd, og jeg får ikke nok motion, så, så mine fingre bliver rigtig kolde, rigtig hurtigt. Jeg kan sidde om altså, sommeren. Din løsning er ikke enten at tage på, eller at gå ud og dyrke noget motion, men at tage handsker på, hvis du spiller. Jeg kan ikke tage på. Det kan jeg ikke, det har jeg prøvet. Motion, det har jeg prøvet sådan lidt en gang med, men det er ikke lige mig. Okay. Fingers for days, der er. 8-7-8-7. Ja. Så du, Nordicall, tror du er samme skin. Okay, jeg skulle overvise, om der ramte ham den med 100 der. 100-200. Jeg ramte den 3 gange i træk for 28, men... Bump. Så det er jo dejligt. Ah, wow, ah, der var 2! Der er 3, okay, pæs. 4, mener jeg. Er det 2 hold? Den ene er 1, okay. Ja, der er rigtig mange her. Jeg kan skud. Den du skal fedt. Det hjælper også, vel ikke. Skud af køkken. Hvorfor går du tæt på med fordi... Jeg skulle prøve et eller andet. Okay. Det var derfor. Det forstår jeg faktisk godt. Det var... Ja. Ja, forstår jeg godt. Ja. Al den kærlighed er til dig. Begynder bare at danse. Du er optaget. Ham den ene er lidt som piloten der. Han er nok. Ja. No scope. Fuck, ind på mig. Jeg har ramt på noget. Jeg har også en af mig. Kommer hendes ven, kommer nu. Kæmpe noise. Skralabang. Tror er det ikke? Er det en tag sådan? Ja, lige med sig. Lige over os. Nå. Han fik skuden på mig. Inden ved vinduet, tror jeg. Ja, det er her. En nok. Jeg er ude for. Ja, jeg skal lige loot det. Ram først, skørt. 30 skørt. Det. Ja, de er der. Ja, jeg står set begge to lige sådan der. Hvordan satan kunne du dykke så hurtigt? Jeg er bare stuck permanent i luften her. Ham den ene, han ser ikke rigtig noget, men bare... Oh my god. Kom han op. Den anden bygger op. Hvor skal vi mander? Åh, du sindssygt blumander. Han læser mig. Ja, kling os! Yeet! Han ser Lucy Klinghed, mate. Nice. Jeg ryger der det meste. Åh, det har fået godt igen. Fuck. Han lavede det der fuck, hvor man ikke kunne skyde med shotgun. Oh my god. Hvor er den fra siden? Ja, den ene ramte 86, og den røde det. Ja. Han har kommet lige hovedet mig. Men det var også kun fra siden af, jeg tror, jeg er 2 hold, så. Carrier lidt. Skulle jeg også kæmpe for den sejr der, synes jeg. Det var ikke rart. Ej, det var... En ramme på 82 i hovedet. Ja, en ramme hvid. Tilbage. Jeg har ikke noget på range, jeg har ikke nogen mand. Han er hvid, ham der røde skin der. Han har klinger, fuck. Og ham der elite end, der kan vide, hvor der er vidt. Det er den anden også. Det er lige der, tak. Nej. En ramt, 20 HP her. Nice, en tøg. Keep. Første en her. Så der er en, der sidder helt oppe. Jeg har slået en, der kan spille den 2 meter. Kommer at fly mere. To lede her. Der er 2 mod syd for mig. Ja, så en ramt ballon. En ramt 150. Stoppeskin. Sådan. Er der en ballon? Nej.
ramt den anden. Nå, de har begge to bøtter. Okay. Den anden har ramt 44 skjold. Og ham den anden er laser, ham der. Ja, Sucker Skinner. Nej, Sucker Skinner er nødt. Ah, nice. Ham den anden er laser og stået. Nice. Hvad så? Jeg kommer til at køre ind i det her hus en fejl. Så sidder han bare midt der. Ah, den er på bakken, lige sådan her. Og også for at lave nogen til race train. Han lander lige på mig. Oh fuck, jeg skud han fik på mig der. Okay, han gik igennem en væg. Yes. Det er en fortsat ramt på skjøren. Fan nok. Ja, donk, donk, donk. Han har haft en færre skjørt. Han er intet liv. Han er nok. Lige her en shotgun skud, han har det. Du søger for en quad. Må du vel også flyve godt deroppe med den der? Wiiiiii! Ja, vidste det ikke sagt. Jeg er lige frej mod retail åbenbart. det er rigtig svært at styre det her. Jeg tror ikke de spotter mig, jeg kunne tænke. Det er rigtig svært at styre, så jeg er nede i zonen. Lidt. Man kan ikke. Okay, man skal ikke hoppe med det, man skal bare boost. Ja, du skal sådan lige, du skal lige ned og lande på jorden, før du kan hoppe op, og så kan du booste, mens du er derude. Sådan der. Vi er... Nah, det er sgu ikke en absolut lige endda sted. Hvor mange ballonger du på? 2. Kan du komme højere op? Ja, okay, sådan der. Ja. Ej, hvis man havde en sniper her, ikke? Ja, der er muligt fyldt, at jeg spottede mig. Hvor er det, jeg kommer? Der er muligt også... Ja. Jamen, kom af med ballonger. Vent, jeg... Der er enten var der en, der skød mine ballonger, og så skød jeg dem lige selv. Jeg er inde over retail nu. Men jeg kommer ind til dig. Fuck, det forvirrer ned her. Ja, jeg... Nej, her er også nogen, for helvede! Nej! Finan. Hvor er du henne, du? Ej, hallo, venner. Stop. Ej, det er måske ikke... Jeg har ikke meget liv, hvertfald ikke. Fandt nok. Ja, der ramte du dig selv. Ja. Han har en shotgun, you be. Jeg rammer ikke et eneste skud. Ej, okay, nu er du glip af købet. Jeg har det noget. Nå. Nice. Min ven kommer nu. Han ramte 100. Ej. Se, nu bygges igennem. Der er også et hold lige over stadig. Op nord, de er sur. Det er 20'erne, jeg burde få lov til, men jeg kan godt lide brød. Nu skal jeg have bygget det meget større. Ja, yeah. Det er blokken her. Jeg prøver bare at få. Fuck. Døden. Døden. Døden, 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 så er de væk på VCDO. Åh, han læser mig til engang. Men han er ramt alt skørt. Uish. Hvad? Lad mig med den deagle der. Oh my god, jeg er død. Køn af... Ja, han er... Jeg prøvede at tørre den, men så havde han så også stinks. Jeg havde 5 HP, så. Vil du ikke save din teammate? Det synes jeg bare, du skulle prøve på. Det kommer til at give mig 50 HP her lige om lidt. Igen? Jeg skulle se før, at jeg det der med, at jeg lige dør lidt for hurtigt nogle gange. Den her gang, der kunne så ikke gøre noget ved det. Det kunne de andre gange. Ja, hvad fanden skete der den her? Det var den her, hvor jeg havde sat et launchpad, og så nåede de at bygge noget ovenover mig, så jeg ikke rigtig kom ret langt væk. Og så blev jeg skudt, og så havde jeg 5 HP, og så turtlede jeg, og så havde de stinks. Det lyder ikke rart. Nej, det er faktisk ret uheldigt. Jeg har det skjold, så. Ja, lige med mig her. Han er rigtig kraftig højt, han er nok.
Push. Bygger op bare. Kan han... han stopper og begynder at eldanse af dig allerede. Sniper ham på ikke. Det er unlucky. Det er faktisk rigtig uheldigt. Hvorfor er det stigende, der kommer der på en kort? Jeg ved ikke. Jeg er lige sådan, at jeg kan finde take the L her hurtigt. Ja. Og der. Gør det ud foran spikken. Og så sæt den ned ved siden af, så klinger jeg dig. Så eksploderer han. Jeg sætter lige noget pres på, bare så han ikke kan... Sådan der. Og så bare gå helt tæt på. De griber de her klingers. Ja, ja, helt tæt på. Ja, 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 ja. Jeg lægger også en guldpump til dig her. Jeg ved ikke, han er nok ham på vej på dig. En mere på vej. Ja. Prøv bare at bygge mig et godt stykke op. Jeg sidder tørt. Han ramte 105. Okay. Oh, han har ramt 60 skjort igen. Oh my god. Han er en dødszone. Okay, jeg skal... vi er bare stået her. Har du nogen spand? Nope. Det er videre. Ikke noget... Dang it. Ja. Det er sgu heldigt. Yep. Jeg kan ikke engang noget healing. Nope. Kør lige hernede under. Jeg har fået giv igen her med. Nok her. Enormt meget sted. Jeg tager på at tage på ham. Ej, det er den irriterende zone. Ja, det er hoverboard. Ja. 700.000 point! Vandt du ikke? Nå. En nok, der blev lidt stille. Det er en nok. Åh, det er tæt på mig, og det tror jeg godt nok, han fortryder her. Så get up, det er højt. Han er med os. Dommerskin. Jeg vil hjælpe. Get rigt. Get up, du bliver rigt. Yay. Og det fortrød de nok lige, at de gjorde det der. Så kan det lade være med at gå ind i waning og gemme sig nogle små tøser, og så stå og være en irriterende person, ja. Fly efter os. Ja, nogen er syd. Fælde alle skovens træer. En ramt 150. Det kan godt være, det er tone, der er til mig, det her. Jeg vækker med mere. Der kommer jeg lige bagfra. Det er en taktisk genistreg, det her. Han portede ham ind. Ja, det er den anden også. Tror jeg, de begge to gjorde. Er det fedt? Er det det her, jeg gerne vil have? Er det noget, der er bange? Jeg tror bare, at jeg vil den, tror jeg. Ja, det lyder sådan. Jeg prøver at se, hvor langt jeg kan sende rocket derned. Hey, det var den sidste, okay. Rejtyden. Ja, den havde jeg ikke lige regnet med, det var den sidste. Det er lidt uheldigt. Han struggle med at ende den træf. Når vi vinder sammen, ikke, så bliver det sådan en slutning der. Ja, det vil jeg. Ej, det er så uheldigt. Det er så godt. Hvorfor skal det endelig wailing af alle steder? Det også, de kunne være så sjovt, fordi der kan man sådan lige tage på kanten op. Ja, ja, ja. Wailing, det er... Også det er dommelsflyvende. Wailing, det er faktisk. Det er lort.